Der er delte meninger om, hvad der satte første verdenskrig i gang. Mordet i Sarajevo er dog den årsag, man hyppigst hører om, da man mente, at en kædereaktion blev sat i gang efter mordet. Den østrig-ungarske tronfølger Franz Ferdinand samt hans hustru blev myrdet den 28. juni 1914. Denne begivenhed anses ofte som startskud til første verdenskrig. Der er dog historikere, der mener, at årsagen skal findes et andet sted. Den ene historiker, som vi har taget udgangspunkt i, det er Fritz Fischer. Han var en tysk historiker, og hans hovedtese var, at Tyskland ikke var blevet tvunget ind i krigen, men i stedet at de selv havde ønsket at blive en stormagt igennem den her krig. Og det kan man så se i kilden, fordi at han skriver: Den tyske kejser rejste så efter den 5. juli 1914 til Norge i vidstheden om, at krigen ville bryde ud. Det var alt sammen fikst arrangeret af Tyskland, og øjeblikket var udnyttet hurtigt og med sikkert blik for at kunne føre krig sammen med de Østrig, som givetvis ville gå med. En krig, som de sidste år havde vist sig at være uundgåelig. Og man kan også se det, fordi at han længere nede skriver: Måske har det været en hel gruppe. Man har planmæssigt arbejdet på først og fremmest at engagere og fastholde Østrig for at være sikker på dette land. Hele aktionen i Serbien er dog fra starten blevet lagt sådan til rette, at konflikten var uundgåelig. Og Fischer han udtrykker sine holdninger igennem en bog ved navn Griff nach der Weltmacht, som han skrev i 1961. Og i den kilde argumenterer han via citater, og der er blandt andet et citat fra Bernreiter, som han fremstiller som troværdig i og med, at han var hovedtalsmand for det mellemeuropæiske samarbejde. Og i kilden der skriver han, at der ikke kan være tale om en rutsjetur ind i krigen, en formulering af Lloyd George, som tyskerne hurtigt tog til sig, bekræfter en østrigsk politiker, der helt igennem var venligsindet over for det tyske rige, og som under krigen var en hovedtalsmand for det mellemeuropæiske samarbejde, nemlig Bernreiter. Og Fischers målgruppe var andre historikere og andre fra samfundet, som interesserede sig for krigens årsager. Men i og med, at bogen Griff nach der Weltmacht er skrevet mere end 40 år efter første verdenskrig sluttede, så er Fischers teori formodentlig blevet en del farvet, både fordi at han har kendt til forløbet og konsekvenserne af første verdenskrig, men også fordi han har kendt til anden verdenskrig. Kilden er et udklip, den anden kilde, vi har, et udklip fra bogen Første Verdenskrig, der er skrevet af den engelske historiker A.J.P. Taylor i 1963. I forhold til kildens ophavssituation bliver det interessant at kigge på, hvornår den var skrevet. Det, at kilden er skrevet i 1963, har den indvirkning, at forfatteren sidder i bagklogskabens lys, og derved ved, hvad der er sket efter Første Verdenskrig. Anden verdenskrig har også fundet sted, og bogen er også skrevet under Berlinmurens opførsel, hvor Tyskland er blevet splittet imellem stormagterne. Dette skaber grundlag for at gå ind og kigge på krigen fra et mere neutralt synspunkt, da man nu ser, at det kun er fejl på Tysklands side, men også de andre stormagters. Taylors hovedtese er, at man ikke skal pålægge en stat skylden for krigen, men mere at krigen var et tilfælde, der skyldes små kædereaktioner. Han skriver i kilden, at de store hære, der var opbygget for at skabe sikkerhed og bevare freden, førte nationerne i krig som følge af deres egen vægt. Han ser altså den store mobilisering af stormagternes hære som grunden til, at krigen brød ud. Han siger dog flere steder, at ingen af parterne egentlig ønsker at gå i krig, f.eks. med belægget, at Tyskland faktisk havde en økonomisk fremgang, som han skriver, hvorfor ødelægge det med krig. Taylor ser en af de centrale grunde til krigen som landenes bluff, der bare blev stablet oven på hinanden. Da Østrig-Ungarn erklærer krig mod Serbien, ønsker russerne at vise, at de ikke tolererer trusler og tror derfor igen. Samtidig tror Tyskland med krig. Taylor mener her, at en af problemerne ved at tro hinanden var, at stormagterne kun havde angrebsplaner, og derfor var der kun større grund til, at truslerne blev en realitet, da man ikke vidste bedre end at stole på sin hær, og at kamperne skulle vinde krigen for det enkelte land. Mobilisering af hærene skete gennem jernbanen, og en jernbane kunne ikke sådan uden videre stoppes. Derfor slutter Taylor også af med citatet: Den første verdenskrig var begyndt, påtvunget af Europas statsledere af jernbanekøreplaner. Det var jernbanealderens uventede klimaks. I dette citat siger han altså direkte, at alle staterne var skyld i krigen, og det kun var én stat, da de startede den gennem trusler og bluff, der kom til udtryk gennem mobilisering. Han siger dog også, at stormagterne ikke ønskede krigen, men de kunne ikke stoppe de tog, de havde sat i gang. Mobilisering betyder krig, var et fast udtryk i Tyskland, som også kom til at afsætte sit tryk på krigen, da krigen ifølge Taylor skyldes mobilisering og trusler om krigen fra alle de forskellige magter.